Hej og velkommen til Daniel. I dag der vil vi sætte fokus på blandt andet modstandsbevægelsen, hvor Anders han har lavet et telefoninterview med Stig Sundby, og han er historiker, men han kunne desværre ikke være i dag. Det er jo lidt ærgerligt, men det kan jo ske. Og så har Kasper lavet et interview med Gitte Adelskov, hvor hendes far var frihedskæmper, hvor vi spurgte ind til, hvordan det må være, at hans far var frihedskæmper. Og det ser vi her. Vi sidder her i Nykøbing Sjælland, hvor Gitte Adelskov har sagt ja til et interview om hendes far, som var med i modstandsbevægelsen. Hej Gitte, tak fordi du vil være med. Tak. Fortæl os lidt om din far. Hvor var han med i modstandsbevægelsen? I København. Men jeg har som sagt ikke oplevet det. Jeg var født et par år efter krigen. Så derfor kan jeg kun fortælle om, hvad jeg har hørt min far har fortalt. Ja. Hvad lavede han? Jeg ved, at han gemte våben. Blandt andet gemte våben nede i deres kælderrum. Ja. De boede i en stor boligblok, og der havde hver familie et kælderrum, og der gemte han våben nede i deres kælderrum. Ja. Hvorfor tror du egentlig, han meldte sig? Ja, fordi at han ville gerne yde noget, og hans far var tysker, men han er født og opvokset i Danmark, men så han har vel ment, at han ville gerne yde noget. Han kunne ikke bare sidde og se, hvad der skete rundt omkring. Og jeg kan fortælle, at han nåede at få dansk statsborgerskab inden krigen. Ellers så var han blevet sendt til tysk tjeneste. Selv fordi hans far var tysker, hed det så, han var tysker. Men han nåede så at få det statsborgerskab, så han kom på dansk side, ellers så. Ja. Hvordan tror du egentlig, det påvirkede din mor og din søster, der blev født under krigen? Hvordan påvirkede det egentlig dem, tror du? Min mor var ikke glad for, at han havde våben nede i kælderen. Det var hun ikke, fordi det havde kunne gå ud over hele familien. Og hun var også lidt nervøs, når han var ude i et eller andet, i noget virksomhed, eller nogle operationer, eller hvad man kalder det. Og min søster, hun kan ikke huske ret meget fra krigen. Hun kan huske, at hun sad ude på græsset, og lige pludselig kom der en masse flyvemaskiner, og min mor kom løbende ud og hentede hende, og det viste sig så, det var den dag, at den franske skole i København blev bombet. Men hun var født i 43, så hun kan ikke huske ret meget heller. Mm. Har du nogle historier, som han har fortalt, eller din mor har fortalt om ham? Min far fortalte, at efter krigen, der var de ude at hente en masse stikkere, og de piger, der havde ligget i, som det hed, med tyskere og så videre, dem var de ude at hente på store ladvogne, og pigerne, de blev kronraget, hvilket måske også var barsk, fordi der var måske nogen, der var ganske forelsket i en tysker eller noget, men det var det. Min onkel, min fars bror, han var i politiet, og på et tidspunkt så blev alt politi af tyskerne blev de fanget og sat i koncentrationslejre, men min onkel han nåede at blive advaret, så han slap for at blive sendt i koncentrationslejre. Det er hvad jeg kan lige fortælle lige sådan nu. Ja, det var rigtig heldigt. Så tror jeg, det er tilbage til dig, Anders, i studiet. Og så vil jeg gerne sige tak til Gitte, fordi hun sagde ja til det interview. Jeg vil kigge nærmere på det interview, Anders har lavet med professoren Stig, og det kommer også her. Vi har været så heldige at snakke med en Stig Sundborg, som der er med på telefonen her. Stig, er du med på telefonen? Det er jeg. Dejligt. Ja. Og det første spørgsmål lyder, hvad er det for et projekt, du er i gang med? Projektet går ud på, at Frihedsmuseet i København vil lave en offentlig tilgængelig database, hvor man kan gå ind og se navnene på samtlige danske modstandsfolk, eller frihedskæmpere, som de også hed, under den tyske besættelse af Danmark i 1945. Okay. Og i dag er der ca. 87.000 navne på, og det der er min hovedandel af opgaven, det er at finde fotos af så mange af dem som muligt. Ja.
Og så er et andet spørgsmål. Var der nogle grupper heroppe i Odsherred? Ja, det var der. Nu kan man ikke præcis sige Odsherred, fordi den inddeling brugte man ikke dengang. Frihedsbevægelsen, de opererede med distrikter og områder og amter osv. Men altså, hvis man kigger på Holbæk Amt, som Odsherred var underlagt hovedsageligt, så var der i alt små 2200 modstandsfolk. Hvis man kigger på sådan noget som Nykøbing Sjælland, der var der 158. Hvis man kigger på sådan noget som Asnæs, der er der opført 100. Så det afhænger lidt af, hvordan man afgrænser området. Det er ikke muligt at sige præcis, hvor mange der var i Odsherred, fordi det var ikke en inddeling, man opererede med dengang. Men altså som sagt, Holbæk Amt, som også omfattede Odsherred, der var der i alt små 2200. Og hvis du så spørger for eksempel til Nykøbing Sjælland, jamen så er der 158, og hvis du spørger til Asnæs, så 100. Så vi var faktisk rimelig mange her i Odsherred, kan man sige. Eller her omkring i Asnæs og så videre. Ja. Okay. Og så har jeg et andet spørgsmål til dig, det hedder, hvilke aktioner lavede de, og hvor store var de? Jamen det er klart, den anden verdenskrig, det er ikke vundet i Odsherred. Ja. Så det var ikke store aktioner. Der var jo heller ikke ret meget hverken at sprænge i luften af jernbaner eller af krigsvægtig industri eller sådan noget. Så det var ikke så meget det drejede sig om. Det drejede sig mere om at lave illegale blade og distribuere illegale blade. Det drejede sig om våbenmodtagelse og nedkastninger fra luften. Det drejede sig om, at folk skulle trænes op til at kunne gå i kamp med tyskerne, hvis det kom dertil. Så det var ikke store sabotageaktioner og den slags, nej. For der var ikke noget at sabotere. Og så er det sidste spørgsmål til dig, det er, hvor mange tyskere var der her i Odsherred? Eller her omkring, som I kæmpede med? Det kan jeg ikke umiddelbart svare dig på, fordi det kræver en undersøgelse. Tyskerne flyttede jo deres tropper frem og tilbage, og snart var de et sted, og snart var de et andet sted, og snart lå de på den kaserne og så videre. Men altså i stort antal permanente tyske tropper i området har der ikke været. Altså det er klart, at der har været tyskere ved kanonstillingerne ved Røstnes og op på Sjællands Odde og sådan noget. Men det er nok nogle få hundrede, vi taler om. Og så vil vi gerne sige tak til Stig, fordi du havde lyst til at være med til det her lille interview. Og så har vi faktisk ikke mere for i dag.